Onsdag den 6. april var der pressemøde på Ishøj Hotel. Mulighederne i det såkaldte aktiv storbyferie blev forelagt pressen af bestyrelsesformanden Per Madsen og produktchef Lis Andersen. Per Madsen, du er bestyrelsesformand for aktiv storbyferie. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Det går i al korthed ud på at prøve at få en koordinering af at sælge de kommuner og de områder, der ligger her langs med Strandparken. Og her tænker vi selvfølgelig på den store Køgebugt Strandpark, som blev etableret og gjort færdig i 1980. Vi oplever disse nye kommuner langs Køgebugt som et meget spændende og aktivt grundlag for at kunne udvikle turisme, for at kunne udvikle nye ferieområder og på den måde give andre fra Europa en chance til at besøge Danmark og se det fra en positiv side. Bo og bevæge sig rundt i disse kommuner, samtidig med at man kan på visse dage i sin ferie besøge den gamle kulturby København. Hvad er det for nogle kommuner, der er tale om? Vi er i øjeblikket Hvidovre. Vi er Brøndby, Vallensbæk, Ishøj og Greve kommuner, der er med i dette kommunale samarbejde. Og så har vi selvfølgelig Københavns Amt som storebror i spillet. Og øverst oppe ligger nogle tilskud fra staten til at udvikle disse aktiviteter i en treårig periode. Hvem er målgruppen, som I henvender jer til? Vores målgruppe er meget bred, og hvis vi skal starte med begyndelsen, så kom vi jo i gang i Ishøj Kommune solo på et par år før, at vi fik etableret dette samarbejde. Og der havde vi målgruppen fra Norditalien og op igennem og helt op i Mellemsverige og Norge. Og vi må sige, at det er faktisk noget af det samme område, vi satser på nu for det, der hedder aktiv storbyferie. Men aktiv storbyferie er jo mere end det. Det er også samarbejdet for at kunne præstere og præsentere de forskellige aktiviteter, vi har i kommunerne. Vi må jo tænke på, at når man er turist, er besøgende, så ser tingene anderledes ud, end de gør, når man bor der. Og derfor er vi tilbøjelige til at overse mange faciliteter og facetter af vores hverdag, som vi skal prøve at hive frem og præsentere. Fordi vi ved jo fra os selv som turister, hvad der i virkeligheden fanger mest. Det er jo ikke altid en stribe af gamle kirker og slotte. Det er også spillet imellem mennesker, det pågældende sted, man besøger. Hvordan de indretter sig, hvordan de lever sammen, og hvad de foretager sig i det hele taget. Lis Andersen, du er produktchef for Aktiv Storbyferie. Hvilke planlagte markedsføringsaktiviteter er der? Vi er lige udkommet med vores brosyre, områdebrosyre eller værvebrosyre, om du vil kalde det, som er en appetitvækker til de mennesker, der sidder hjemme for at planlægge deres ferie. Det kan være i Danmark, det kan også være i Tyskland og Sverige, som vi satser meget på. Hvad er jeres målsætning på sigt? På sigt er det at få udviklet samarbejdet til at være bæredygtigt, stærkt, sådan så det fortsætter efter den treårige netværksperiode. Vi vil selvfølgelig gerne have, at området det har et godt image, et stærkt image som et turistområde, at folk bliver mere bevidste om, at her kan man altså også være turist. Og så er målet at få udviklet en del nye produkter. Det kan både være inden for overnatningssektoren, det kan være inden for oplevelsessektoren. Vi kan godt tænke os at lave nogle pakker, for eksempel kombineret med overnatning og aktiviteter. Vi kan godt tænke os at få lavet nogle muligheder med kombinationer af overnatninger i havnene, for eksempel. Så der er masser af ting at tage fat på. Jeg vil godt ind omkring dette emne, fordi
det ligger jo også i sagens natur, at vi leder med lys og lygte efter nye beskæftigelsesområder. Og her synes vi, at der er et virkelig uopdyrket område her på Vestegnen, hvor vi kan gå ind og øve en indsats sammen med mennesker, der søger beskæftigelse. Fordi vi er i en situation, hvor det helst ikke skal være noget, der griber ind i andres erhvervsmæssige områder. Vi går ind og prøver på at hjælpe og skabe yderligere beskæftigelse, både for dem, der er direkte ansat i projekterne, men også for alle dem, der kommer til at nyde godt af det i deres forretning og i deres erhverv i det hele taget. Det gælder både restaurationer, hoteller, museumsfolk osv. Hvad er det helt for konkret nogle aktiviteter, turisterne tilbydes? Det, der er konkret, det ligger jo selvfølgelig i de overnatningsmuligheder, der er nøglen til at være turist i området. Og der beskæftiger vi hotellerne i området, helt fra Roskildevejen og ned mod Køge Bugt. Og vi beskæftiger en hel kreds af mennesker, som har indvilliget i at stille deres hjem til rådighed for bed og breakfast. Ligeledes har vi fået etableret nogle sleep-in, som er lidt mere primitive forhold for familier og for enkelte. Det er sådan lidt primitive vandrehjemsforhold, og det bruges af mange som et led i en ferie, når man er på farten, for eksempel. Så har vi selvfølgelig et samarbejde med Københavns hoteller og andre faciliteter i det hele taget. Hvor mange sprog er brochuren trykt i? Brochuren er trykt i et oplag på 40.000 eksemplarer i sprogversionerne dansk, svensk, engelsk og tysk. Hvor deles den ud henne? Den deles ud til folk, der ringer hertil for at få den tilsendt. Vi har indrykket nogle annoncer i Danmarks Turistråds Danmarksbrochure, som kommer rundt til danskere i hele Danmark. Og så har vi indrykket en brochure i det, der hedder Copenhagen Magazine, som er Wonderful Copenhagens markedsføringsredskab fra 1994, eller vigtigste markedsføringsredskab. Det er sådan en helt magasin, der beskriver København ud fra en journalistisk synsvinkel, og der har vi så indrykket en helsidesannonce med en kupon, hvor man kan klippe kuponen ud og sende den til Ishøj Turistbureau, og så får man så tilsendt brochuren. Det er en mulighed. Derudover så vil vi i de annoncekampagner, som vi deltager i, som jeg nævnte lige før, der opgiver vi både faxnummer og telefonnummer på Ishøj Turistbureau, så folk de kan ringe og rekvirere brochuren. Derudover så bliver den sendt ud til flere tusind adresser, som vi har fået gennem Danmarks Turistråd, og den kommer ud til samtlige danske turistbyråer, sådan så folk, der er i andre dele af Danmark, de kan få den. Og derudover så forsøger vi at indgå samarbejdsaftaler med mulige steder i udlandet, som kunne have vores brochure liggende. Det er også oplagt at lægge den rundt her i området, for eksempel benzinstationer, restepladser osv., sådan så når man kommer hertil og måske godt kunne tænke sig et sted at overnatte, men egentlig ikke rigtig er klar over, hvilke muligheder der er, jamen så får man lige fat på brochuren. Ishøj Kommune gør i forvejen meget for turisme. Overlapper den her nye forening ikke det, som bliver gjort? Det kunne det tilsyneladende se ud til, men vi betragter det altså som en stor fordel, at vi sammen med de øvrige kommuner langs Strandparken kan få fornøjelse af de midler, der stilles til rådighed, både fra stat og amt og fællesskabet, sådan at vi kan få endnu større ressourcer at trække på og komme ud til endnu videre kredse i Europa. Og på den måde delagtiggøre endnu flere mennesker i det europæiske fællesskab. Det er jo også en side af turismen.